siger du kun lige nu? Det bliver jo bedre og bedre. Ja. Vi skal nok kunne træde alle ud. Lige ud af vist. Ja, det kan man heller ikke i år med. Det er sindssygt. Vi er topspringerne. Alle sammen, mand. Alle sammen. Vi har alle undsat Eske og Mads. Det er sindssygt. Så sidder Nick og Østergaard.
hovedet, sikkert. Stop med de hoveder der. Det var en røv. Det er sindssygt nok en opvisning i forhold til, at det er sindssygt nok op. Altså, det er sindssygt nok op. Vi skal prøve at tage ikke kvæl på ham. Det er sådan her. Hold over, bare noget at leve op til. Ja. Hallo, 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 hallo,